Ja, så kan jeg sige velkommen her til Aarhus Universitet, hvor der er folkemøde i dag, og hvor man prøver på at tage forskellige dagsordner op, som har direkte indflydelse på den debat, der bliver ført i samfundet. Og det lykkes med dagens program, og det lykkes også med det følgende, fordi det, vi skal høre og se på nu, det handler om lavbundsjord, som har x-faktor i klimakampen, forstå hvorfor, og forstå hvorfor det er vigtigt. Og hvorfor det er vigtigt, kan man sagtens se i en avis, som ikke er min egen, jeg er uddannelsesredaktør på Politikken, men Information har i dag, i den avis fra i dag, en artikel om, at håbet om en bred grøn aftale for landbruget smuldrer. Det vil sige, den håbede aftale om landbruget smuldrer, og så skal der jo findes andre måder, hvis vi skal reducere vores klimapåvirkning. Og der er det her en debat, der kommer nu. Det er faktisk en god måde at komme tættere på det. Det er sådan, at Danmark, som de fleste ved, skal reducere CO2-udledningen med 70% inden 2030. Hvis det skal ske, så har vi travlt. Der skal ske meget. Og der er i den her sammenhæng, er landbruget jo selvfølgelig helt central. Og helt central er også de her lavbundsjorder. De spiller en meget, meget vigtig rolle i det. Og forstå hvorfor det er vigtigt. Der er der altså tre meget kloge mennesker på den sag. Og det er Lars Elsgaard, der er lektor i agroøkologi. Det er Mogens Humlekrog Greve, der er sektionsleder ved Institut for Agroøkologi. Og så er det endelig Morten Thune Strandberg, der er seniorrådgiver ved Institut for Bioscience. Så følg med i den debat, følg med i at komme tættere på, hvordan Danmark kan reducere sin klimamål, og hvilke barriere der er for at nå derhen. Tak for nu. Danmark vil reducere CO2-udledningen med 70% til 2030. Det betyder, at vi har travlt. Men måske findes der en game changer i landbruget, nemlig de såkaldte lavbundsjorder. Men hvad er det? Hvorfor er det vigtigt? Og hvorfor er noget, der egentlig lyder ret simpelt, faktisk ret svært? Velkommen til Aarhus Universitet i Foulum, hvor vi i selskab med tre forskere skal høre lidt om lavbundsjordernes x-faktor i klimakampen. Jeg hedder Mogens Greve og er sektionsleder på Institut for Agroøkologi på Aarhus Universitet. Jeg skal snakke lidt om danske lavbundsjorder. Grunden til, at vi snakker om lavbundsjord i Danmark, det har været meget op i pressen de sidste par år, er, at vi har store CO2-emissioner fra lavbundsjordene i Danmark. Vi regner med, at ca. 10% af de danske CO2-emissioner kommer fra de dyrkede lavbundsjorde. Hvis man ser det i forhold til landbrugets CO2-udledninger, så kommer der ca. 30% af CO2-udledningerne fra lavbundsjordene. Lavbundsjordene er en meget kompleks gruppe af jorder og er karakteriseret sådan. Hovedkarakteriseringen af dem er, at de har højtstående grundvand. Lavbundsjordene findes hovedsageligt to steder i landskabet. De findes i ådalene, som vi kan se på billedet her. I ådalene langs åerne, langs eller omkring søer, og så findes det på de store lavt liggende områder, for eksempel på sten eller havets havbund i Vendsyssel, eller de store lavt liggende hedesletter i Sønderjylland. Lavbundsjordene dækker historisk en meget stor del af Danmark, og de seneste opgørelser, vi har lavet af lavbundsjordene, viser, at ca. 900.000 hektar i Danmark, omkring ca. 20% af landskabet, har været lavbundsjord på et tidspunkt. Det er nogle historiske opgørelser, og der er ikke længere 20% af landskabet, som er vådt. De vådeste af lavbundsjordene i Danmark, altså der, hvor grundvandstanden står nærmest jordoverfladen, der får vi ophobet organisk materiale. På grund af, at vi har anaerobe forhold, så kan det organiske materiale ikke omsættes, og så bliver det ophobet hen over tiden. Vi snakker om kær- og højmoser, altså vi snakker om lavbundsmoser, som vi kan se et eksempel på. Her kan vi se, hvorledes man kan se en udvikling i landskabet, hvor vi i historisk tid har haft søer, som langsomt går til i rørsumpe.
som bliver tørre og tørre og kær, og til sidst så får man dannet en højmose, som er helt løsrevet fra grundvandet, men som kun er født af nedbøren. Vi kan se lidt eksempel på vegetationen i en lavmose her, og her har vi et eksempel på en spagnummose, en højmose fra Nordjylland. Lavbundsjordene deler man op i de mineralske lavbundsjorde og de organiske lavbundsjorde. Vi har ca. 900.000 hektar lavbund, som jeg har vist, og af dem er der ca. 73.000 hektar, som er tørv, en opgørelse, som blev lavet på baggrund af en kortlægning i 2010. Tørvejordene vil, når de drænes, forsvinde langsomt. Og jeg har her et eksempel fra en undersøgelse, vi har lavet på Store Vildmose, hvor man kan se, at den stiplede linje angiver tørvemosens overflade i 1880. Den fuldt optrukne linje angiver tørvemosens overflade i 2008. Og den stiplede linje er den underliggende stenalderhavoverflade. Som I kan se, så mangler der en 3-4-5 meter af tørvemosen i forhold til mosens oprindelige topografi. Alt det materiale, som er forsvundet her, er jo omdannet til CO2, som er kommet op i atmosfæren. Vi kan også se her, at forskellige arealanvendelser har forskellige indflydelse på, hvor hurtigt tørven forsvinder. Til venstre har vi en fredet tørvemose, og her kan vi faktisk se, at tørven vokser, eller at mosen vokser stadigvæk, og den er vokset en meter siden 1880. Vi kan se, at det midterste område her har vi kartoffeldyrkning. Der har vi også en ret stor tørvesætning. Og det den østlige del af området her, der har vi Pindstrup Mosebrug, som stadigvæk høster tørv fra området, og her er tørven næsten væk. Hvis vi kigger lidt på den historiske udvikling af tørveudbredelsen, så kan vi se, at vi har jo, som sagt, de 900.000 hektar lavbund. Vi havde i 1975 ca. 118.000 hektar rigtig tørv, 73.000 i 2010. Vi har estimeret, at den udbredelse nu er ca. 65.000 hektar, og vi forventer, at den falder til ca. 47.000 hektar i 2050, hvis vi ikke ændrer vores anvendelse af moseområderne. Grunden til, at tørvejordene forsvinder, er dræning. Tørvejordene og mose og engene er blevet drænet i århundreder i Danmark. Det startede med munkene, som begyndte at dræne de våde enge i 1200-tallet. Men den rigtig intensive dræning af tørvejorden, den starter omkring 1850, da man opfinder tegldrænrøret i England. Og udbredelsen af tegldrænrøret, den breder sig som en løbeild til resten af verden. Og I kan se, at der er meget stor drænaktivitet i sidste halvdel af 1800-tallet. Midten i 1900-tallet, der kommer der som resultat af Kanslergadeforliget en kæmpe opblomstring af nydræning, specielt i lavbundsarealerne. Og der er til stadighed ny dræning og vedligeholdelse af drænene i Danmark. Hvis man skal stoppe CO2-emissionen fra tørvejordene, så skal de vådlægges. Hvis vi kigger på udbredelsen af lavbundsjordene, så er de meget ofte samlet i de store ådale og som på fladerne, som jeg har nævnt tidligere. Jeg har her lavet et kort over de 10 største sammenhængende lavbundsarealer. Og her i tabellen, der har jeg vist de 5 største lavbundsarealer, som samlet dækker et areal på ca. 20.000 hektar. Og i forbindelse med
vådlægningen, så foreslår jeg faktisk, at man laver nogle nationale lavbundsområder, hvor man har en national strategisk indsats på en vådlægning, så man går lidt væk fra den lodsejerdrevne lavbundsordning, som man har for øjeblikket. Så vil man, hvis man opretter nationale lavbundsområder på linje med nationalparkerne og naturområderne, så vil man kunne lave en intensiv indsats til en vådlægning af disse arealer. Men hvordan det skal gøres, det er selvfølgelig et politisk spørgsmål. Tusind tak for et spændende oplæg, Mogens Greve. Jeg kunne godt tænke mig at grave en lille smule mere ned i tørrejordens forsvinden. Men før vi begynder at snakke mere om det, må jeg ikke invitere dig ud i et af de store områder, Nørreådalen, der ligger lige syd for her? Absolut. Ah, det var godt, vi kom herud, Mogens. Det var det her med tørrejorden, der forsvandt. Ja, vi har jo kigget på det, hvor meget vi tror, der forsvinder hvert år. Og vi lavede jo en undersøgelse i 2010, hvor vi prøvede at kigge tilbage fra den kortlægning, der var i 1975. Og det ser ud som om nu, at der forsvinder omkring 1000 hektar om året fra 2010 til 2020. Af de rigtige tørrejord, altså det areal, vi snakker om på 70.000 hektar. Og det skal vi så nedskrive arealet med hver eneste år. Og det betyder jo også, at for eksempel det kort, vi udarbejdede i 2010, det er alle langsomt bliver mere og mere forældet, kan man sige. Hvis man nu står på en tørrejord et sted, for eksempel her i Nørreådalen, hvor der er jo relativt store tørremængder, i hvert fald nogle steder, så lavede vi en undersøgelse sidste år, hvor vi kiggede på nogle af de lokaliteter, vi besøgte i 2010. Dem har vi genbesøgt i 2020, og der ser det ud som om, at der forsvinder 1-2 cm om året af tørrejordene. Og det vil sige, at den gennemsnitlige tørredybde i Danmark, den ligger omkring 70 cm. Og det vil sige, at vi har jo et eller andet sted mellem 30 og 50 år tilbage, så er der langt hovedparten af vores tørrejord jo væk. Men der kunne det jo så virke som en ret åbenlys løsning på det. Det kunne jo så være at gøre jorden våd igen. Er det så simpelt, som det lyder? Er der nogle risici eller nogle ulemper i det, som man skal huske på? Tidt så kigger vi jo på CO2-emissionen. Og vi ved jo, at der er på de veldrænede tørre jorde, der har vi en emission, der ligger omkring 40 tons CO2 per år per hektar. Der er jo nogle andre ting, man er nødt til at tage hensyn til i forbindelse med vådlægningen. Der har været det sidste i pressen været en del diskussion om metan, som jo er en meget kraftig klimagas. Og vi ved jo, hvis vi totalt vådlægger nogle af tørrejordene, så risikerer vi, at emissionen af metan, den gør, at vi egentlig ikke får den effekt, som vi har håbet på. Så det er en af de ting, man skal have undersøgt nærmere. Hvor våde skal vi lave jordene, for at vi får den fulde effekt af vådlægningen? Der er også, man kan sige, der er også nogle andre effekter, hvor vi er noget usikre på miljøeffekterne af en vådlægning. For eksempel så har vi jo lavet nogle undersøgelser med fosforlækage fra vådlagte arealer. Det ser ud som om, at faktisk under nogle omstændigheder på nogle arealer, så får vi en meget stor fosforpuls ud af arealerne i forbindelse med en vådlægning. Så det er noget af det, vi skal have mere styr på i de nærmeste år fremover. Så kan man sige sådan helt rent hydrologisk, hvis vi hæver vandstanden 1-2 meter i lavbundsarealerne, så kan der jo være nogle effekter på veje og hus eller anden infrastruktur, som gør, at vi simpelthen ikke kan vådlægge nogle arealer af den grund. Så der er en hel række undersøgelser, man bliver nødt til at lave, før man bare kaster sig over en vådlægning af alle arealer. Så det skal gøres med omtanke, vil jeg sige. Ja, så det der egentlig måske kunne lyde en lille smule let og åbenbart, det er jo på ingen måde det. Nej, der skal laves en prioritering af arealerne, og det må jo være bygget på den viden, vi har i øjeblikket. Og så må vi jo så forbedre vores viden i årene fremover, sådan at vi kommer til at lave nogle bedre og bedre vådlægninger fremover. Det bliver jo en lang proces, det her, de næste 20-30 år. Du har arbejdet foran dig, Mogens Greve. Det har jeg. Tak for din tid. Velbekomme. Jeg hedder Lars Elsgaard, og jeg er lektor ved Institut for Agroøkologi, og jeg vil fortælle lidt om, hvad det er, vi ved om lavbundsjordens klimabalance. Når man kigger ud over sådan en lavbundsjord, så det, man ser, det er jo alt det, der er over jorden. Men hvis vi skal prøve at forstå, hvad det er, der styrer
emissionen af drivhusgasser fra lavbundsjordene, så skal vi i høj grad fokusere på det, der er under jorden, og som man ikke umiddelbart kan se. Og lavbundsjordene er specielt interessante i den sammenhæng, fordi de har et meget højt indhold af organisk stof, som er aflejret igennem flere tusinde år. Så hvis man sammenligner kulstofindholdet i en almindelig mineralsk landbrugsjord med det kulstofindhold, vi har i de organiske lavbundsjorde, så har vi med dybden et meget højt indhold af kulstof i de organiske jorder. Og hvad betyder det så? Jamen det betyder, at der er et stort potentiale for omsætning af kulstoffet, fordi under jorden i lavbundsjordene, der har vi milliarder af mikroorganismer, som lever af at nedbryde det her organiske stof, som er akkumuleret gennem flere tusind år. Og mikroorganismerne er, som ordet mikroorganismer antyder, meget små, så en målestok på 10 mikrometer, altså 0,01 millimeter, det er allerede en stor målestok, hvis vi snakker mikroorganismer. Til gengæld, så er der milliarder af dem, så deres samlede aktivitet, det gør, at der kan frigive store mængder af det her organiske kulstof, når det bliver nedbrudt af mikroorganismerne. Og slutprodukterne er enten kuldioxid, CO2 eller metan, som har formen CH4. Og begge drivhusgasser har et stigende indhold i atmosfæren, og derfor er der stort fokus på at undgå yderligere stigninger, så vi kan mindske den globale opvarmning. Det vil altså sige, at selvom vi ikke kan se det, så foregår der processer under jordoverfladen, som gør, at vi får frigivet metan og CO2 fra de her lavbundsjorde. Og det, der styrer, hvad der bliver frigivet, om det er metan eller CO2, det er i høj grad, hvor meget vand der er i jorden. Det er sådan, at hvis man har en jord, som er veldrænet, så har man ikke så meget vand i jorden. Det betyder, at alle hulrummene i jorden de er fyldt med luft. Og luften indeholder ilt, som er godt for planterødderne, men også godt for de mikroorganismer, som lever af nedbrudt organisk stof. Så de vil have gode forhold, og de vil være i stand til at omsætte en hel masse af det her organiske stof til CO2, så vi får en meget høj emission af CO2, når vi har en drænet organisk jord. Hvis jorden derimod er vandmættet, så er alle porerne i jorden fyldt med vand, og så vil ilten have langt sværere ved at trænge ned i jorden. Og derfor så begrænser man, hvor meget CO2, der bliver frigivet. Til gengæld så fortsætter mikroorganismerne deres aktivitet, men det er nogle andre typer af mikroorganismer, der bliver mere aktive, og de har som slutprodukt metan i stedet for CO2. Så man kan altså have en frigivelse af metan, når man har en vådlagt organisk jord. Det, der er sket fra tidens morgen, da der blev akkumuleret kulstof i de her jorder, det var, at det skete under forhold, der var vandmættede. For så at kunne bruge jorderne i landbrugsmæssig sammenhæng, så har man været nødt til at dræne dem og få vandet fjernet, så man kunne for planter til at vokse og også kunne køre på jorden med landbrugsmaskiner. Det betyder, at den mængde kulstof, der er i jorden, nu bliver udsat for en stor mængde ilt, og derfor får vi de her store CO2-emissioner fra de organiske jorder. Og man har drænet siden 1800-tallet, men jeg har et eksempel herfra, hvor man startede nogle dræningsforsøg i Store Vildmose. Og det, der er vist på den figur her, det er årstallene fra 1930 og så frem til 2020. På x-aksen og på y-aksen, der har vi højden af tørvelaget, der fandtes i Vildmose på det tidspunkt. Og ved starttidspunktet, der blev jorden drænet, og der havde tørven en højde på 4 meter. Men allerede efter 10-20 år, så er meget af det tørv, det er forsvundet. Og det skyldes så en blanding af fysiske processer, men i høj grad af de her mikroorganismer omsætter tørven og simpelthen brænder den af og frigiver en masse CO2. Og det er en proces, der også fortsætter i dag. Og skal man stoppe den proces, så er man nødt til at forhindre, at der kommer så meget ilt til jorden. Og det er så det, vi kan gøre, hvis vi går ud og prøver at vådlægge nogle af de her organiske jorder. Altså få hulrummene i jorden fyldt med vand i stedet for luft, for dermed at begrænse mikroorganismernes aktivitet, så de danner mindre CO2. Men som jeg nævnte, så er der så til gengæld en risiko for, at vi får dannet metan, som er en stærkere drivhusgas end CO2. Så der er en balance mellem, hvor meget man kan spare i CO2, kontra hvor meget der eventuelt vil kunne blive dannet af metan. Og det er noget af det, man skal have fokus på, når man skal afveje fordelene og ulemperne ved at vådlægge organisk jord. Det er sådan, at hvis man vådlægger jorden helt, og man får vand helt op til overfladen, eller 1 cm derunder, så får man en høj udledning af metan. Men allerede hvis man bare har en vandstand, der måske er 10 cm under jorden, så får man en langt mindre udledning af metan.
Og det har vi vist i nogle forsøg over 2 år, hvor vi har prøvet at holde en vandstand, middelvandstand på 1 cm eller 3 cm eller 9 cm. Og vi kan se, at jo tættere vi kommer på jordoverfladen med vandstanden, jo højere er risikoen for, at vi får udledt metan. Hvis man kigger på tværs af internationale undersøgelser og prøver at se på, hvad er effekten af at vådlægge de her organiske jorder, så er der her optegnet nogle data fra en datasyntese. Og det man kan se, det er i de uskraverede søjler, der er vist, det er de emissioner, som vi har i gennemsnit, når vi har jorder, der er drænet. De skraverede søjler viser så, hvad der bliver forventet emission, når jordene bliver vådlagte. Og det er vist for 3 gasser, CO2, metan og så også lattergas. Og så er det skrevet regnet sammen som GWP, som er summen i global, det, vi kalder global warming potential, altså det samlede mål for CO2-ekvivalenter. Og det, I kan se, det er, at der er altid en nettoeffekt af at få vådlagt jordene, men besparelsen kommer på CO2, til gengæld så kommer der en mulighed for en øgning af metan. Og derfor så er det også sådan, at effekten af vådlægning vil ikke være lige stor på alle typer af organiske jorder. Det kommer an på, hvad jordene har været brugt til, før de blev vådlagt, og hvor meget næringsstof der er i jordene på det tidspunkt, hvor man vådlægger dem. Det, der står her som jord i omdrift, det svarer til almindelig dyrket jord, hvor der har været måske dyrket korn, og der har været gødet osv. Og der er en stor besparelse på CO2. Man får så lidt ekstra metan, men samlet set så er der en stor klimagevinst ved at vådlægge de her jorder, der har været i omdrift og været dybt drænet. Har vi derimod en græsmark, som har kun været svagt drænet, så vil der fra starten af være en mindre udledning af CO2, men vi vil stadigvæk risikere, at der kommer lidt noget metanudledning i forbindelse med vådlægningen, og derfor er nettoeffekten mindre, når vi snakker vådlægning af den her type organiske jord. Den tredje klimagas, som var vist på figuren, som jeg ikke har snakket så meget om, det er lattergas, som kommer fra kvælstofkredsløbet i de her jorder. Og der er det sådan, at i drænede jorder har vi et vist udslip af lattergas, som er en meget stærk drivhusgas. Og når jordene bliver vådlagt, så mindskes udslippet af lattergas, så der får vi et yderligere nettobidrag til en klimagevinst ved vådlægning af de organiske jorder. Men Lars Elskov, nu snakker vi om nogle netto-klimagevinster. Findes der også nogle uønskede sideeffekter ved det her? Man kan sige, nu har vi jo kigget på emissionerne til atmosfæren i klimagasser og set, at der kan være en nettogevinst ved vådlægning. Men der er selvfølgelig også nogle tab til vandmiljøet. Og der er det sådan, at der kan være ophobet en del fosfor i de her jorder, som når jorden bliver vådlagt og bliver anaerob, så kan fosforpuljerne blive frigivet. Og det kan måske have nogle uønskede konsekvenser for den omgivende natur og vandmiljøet. Så det er også noget, man skal have med i betragtningen, når man skal overveje ulemper og fordele ved at vådlægge de organiske jorder. Så er der for og imod. Tak, Lars Elskov. Goddag. Jeg hedder Morten Strandberg. Jeg kommer fra Institut for Bioscience på Aarhus Universitet. Jeg skal snakke om det her udtagning af lavbundsjord, og jeg har jo kaldt overskriften, hvordan det forbedrer natur og biodiversitet. Og det gør det, og sådan set, så kunne man sige, så var foredraget slut nu. For ja, selvfølgelig gør det, når man stopper med at dyrke jorden og lave det til natur. Så bliver det bedre, så kommer der mere natur, mere biodiversitet. Det vigtige er, hvordan får vi det gjort endnu bedre, end det, der bare ville komme af sig selv lige uden videre. Det handler om målsætning, monitorering, ressourcer og adaptiv forvaltning, og det vil jeg komme ind på i løbet af det her foredrag. Her ser vi et stykke lavbundsjord med græs på, og der er ikke så meget andet end græs på det, og det er i drift, og der bliver høstet græs, sikkert flere gange om året, fordi det er meget næringsrigt det her. Næste billede, det viser også noget lavbundsjord, men her har man faktisk gjort noget, fordi man har en målsætning om, at der skal komme mere biodiversitet, end hvis man blot lægger det vådt. Der skal komme ting, som vokser på næringsfattig jord, så man har pløjet det rige fosfor- og kvælstofholdige jordlag, det har man pløjet ned, så sandlaget er blottet nedenunder. Man har også bunket noget af det sammen i de bunker, man kan se midt på billedet, og puttet noget sand på. Det sand, det har man taget fra nogle huller, så er der også kommet nogle små søer. På den måde får man varieret natur. Næste billede. Der er en græsset lavbund. Sikkert noget lignende det forrige billede, men her der har man simpelthen skrællet hele det næringsrige lag af og kørt det væk. Det fik man fondspenge til. Det er nemlig ret dyrt, men det giver en meget varieret natur. Hestene sørger så for, at mange af de her kulturarter, som måske ville komme, at de bliver græsset væk. Der er også en målsætning her, det er faktisk, at man skal have en sommerfugl til at indvandre, en der hedder Indian Blåfugl.
Bare for at se, hvordan sådan noget her kan komme til at se ud om 1000 år, eller om 200 år, så har vi det her stykke lavbundsnatur, som har eksisteret rigtig længe. Og vi kan jo se, at der er de her forskelle i højdeniveau, så der er vand nogle steder og lidt tørre andre steder. Og så kan vi også se, hvis vi kigger godt efter, at planterne de vokser klumpet. De vokser ikke sådan homogent fordelt. Det vil jeg komme ind på igen senere. For at snakke lidt om ressourcer, så har jeg valgt det her eksempel blåhatjordbi. Det er en af dem, man ved noget om, hvad den egentlig har brug for. Sådan en hund af blåhatjordbi, som er den, der er til venstre på billedet, den skal bruge 11 blåhatblomster for at kunne gennemføre sin cyklus og få nogle unger på vingerne til næste år. Hvis vi har en population af dem, for eksempel 10 hunder i et område, så skal der være 156 planter af blåhat. Det er rigtig mange, og det ser vi ikke så tit. Men hvis der så også kommer græsne dyr og spiser de her blåhatte, eller der kommer bier og tager alt pollen fra blåhatten, så skal den bruge endnu flere. En sjov historie om den her, det er, at den sameksisterer med en snylter, som hedder blåhat vepsebi. Og nogle svensker, dem der står nede i hjørnet, Larsen og Fransén, de undersøgte det her, og de fandt ud af, at hvis den her blåhatvepsebi skulle interagere med blåhatjordbien, jamen så skulle der faktisk være mere end 2.800 planter af blåhat. Det er sådan, så fungerer naturen. Næste billede, så kommer jeg ind på noget med ressourcer og sådan nogle ting. Og det er noget med konfiguration og sammensætning og tilgængelighed af dem her. Konfigurationer, det handler om, hvordan ressourcerne er fordelt i landskabet. Om de er homogent fordelt eller heterogent fordelt. Vi så på billedet fra den gamle lavbundsjord, at de var heterogent fordelt. Mens at på en kornmark, der er tingene fuldstændig homogent fordelt. Det handler også om, hvorvidt ressourcerne er adskilt i rum, eller om de er overlappende i rum. Så handler det om kvalitet og kvantitet. Derover til højre på figuren, op for oven, der handler det om diversitet af ressourcerne. Er der, hvor mange arter af blomster er der? Er der redesteder til de her dyr? Er der foderplanter, hvis det er en sommerfugl? Og så videre. Og det er sådan en måde at anskue det her på videnskabeligt, og det kan man gå ud og undersøge og monitere. Hvor mange er der egentlig af de her ressourcer, og hvordan er de fordelt i landskabet, og hvad kvalitet har de? Adaptiv forvaltning, det handler om, når man har lavet tiltag, så kan man jo enten, som man gør, det er meget almindeligt i Danmark, man bare lader stå til og ser, man ser ikke, hvad der sker, man forventer, at det sker. Men hvis man har en målsætning, så må man jo følge op på den. Det gør man med monitering. Udfordringen kan jo så være i de her lavbundsjord, at der er masser af næringsstoffer i det. Og som vi så på nogle af de første billeder, så kan der være god grund til at skaffe sig af med dem, hvis man virkelig har en ambitiøs målsætning. Men ja, hvis man nu ikke når målsætningen, så må man lige overveje, hvad gjorde vi forkert? Havde vi for mange dyr på? Havde vi for få dyr på? Var der for mange næringsstoffer? Så må man ligesom tilpasse sit tiltag, så man kommer tættere på målsætningen, eller også må man lave en ny målsætning. Måske er der kommet noget andet godt, som man slet ikke havde forventet. Det vigtige i adaptiv forvaltning, det er også, at man samler viden op undervejs, så man bliver klogere hen ad vejen. Så er vi nået til det sidste slide, og det handler egentlig bare om, konklusionen er, at når vi laver sådan noget her, så er det vigtigt at have en målsætning, det er vigtigt at følge op på den med en monitering, og være parat til at tilpasse sine tiltag. Det var heldigt, at du ikke stoppede foredraget så lige i starten der, Morten Strandberg. Tak for et spændende oplæg om lavbundsjord. Men må jeg ikke lige have lov at vende tilbage til målsætningen? Fordi der er vel også nogle ting, vi skal være sikre på, blandt andet om de her græsne dyr, de så rent faktisk spiser de arter, som vi gerne vil af med, når så at vi åbner for brugen af det. Det synes jeg er et godt spørgsmål. Tak. Og det synes jeg godt, jeg vil svare på, og jeg tænker, at det ville være en rigtig god idé, vi tog ud udenfor og gjorde det, så vi kunne se et område, der passede til det her. Lad os tage udenfor. Rasmus, nu står vi her i Nørreådalen, ja. Og du spurgte om de græsne dyr, om de gjorde det, hvis man forventer. Ja. Det kommer jo lidt an på, hvad man forventer. Hvis man forventer, at de græsne dyr bare gør det, som græsne dyr gør, græsser og holder naturen lysåben, men så får man jo noget. Men hvis man har en forventning om, at nogle af problemarterne, for eksempel som lysesivende dernede, forsvinder, det kan vi ikke være sikre på, fordi dyrene de spiser det, de bedst kan lide. Og lysesiv, det er der ikke ret mange dyr, der kan lide. Der kunne også komme røde eller pil i større mængder dernede, og det skal dyrene også være meget, meget sultne for at spise. Og så sker der det, at så forsvinder alle de der urter, som vi gerne vil have, først. Og så forsvinder ressourcerne for nogle ting. Nu siger du ressourcer. Det talte du også om indenfor. Ressourcer er rigtig mange ting, og ikke mindst, når vi står og kigger herud over Ådalens mangfoldige natur.
Hvilke ressourcer snakker vi konkret om, når vi snakker i din sammenhæng her? Ressourcer er mange ting, men lad os prøve at gå derhen, så kan vi komme med nogle eksempler. Ja. Men nu er vi kommet hen til et sted, hvor der i hvert fald er nogle eksempler på ressourcer. Mm. Og herinde der har vi den lille lyserøde med den der aurora, som ikke lever af den lyserøde. Men der er en art, som har den som ressource, og som kun kan lide sådan nogen. Det rødplættede blåfugl, den var der faktisk lige før. Det er et eksempel. Den lægger sine æg på hejrenæben der, og de æg, de klækker sig, og larven, den kan godt lide at have samliv med nogle myrer, som sikkert også er på den bakke der. Et andet eksempel, det er jo den her almindelige vinterkarse, som vi kan se, auroraen sidder derovre, og det er hannen, den med de orange vinger, men hunden, den lægger sine æg på karseplanter, og vinterkarse er en af dem. Og det er en nødvendig ressource for den art, at der er ting fra karsefamilien, eller korsblomstfamilien i hvert fald. Så det er eksempler på ressourcer. Vi står midt i ressourcer selvfølgelig. Vi har kløver, vi har græs, og det er ressourcer for dyrene og for bier. Og lige nu er jeg her ingen bier, men der er jordbier her, og de skal have nogle af dem, de er specialister, kan kun lide én art. For eksempel blåhatjordbien, som vi havde foredraget, den kan kun lide blåhat, som vi ikke kan se lige her, for den blomstrer ikke endnu. Men den jordbi, den skal jo så ned og med alt det pollen i sin jordrede, og det kunne være i den skråning der. Og så gør det, som vi siger. Så det er ressourcer, det er redesteder, det er blomster, det er biomasse. Det er biomasse. Tusind tak for at oplægge, Morten. Det var rigtig spændende. Ja, selv tak. Det var en fornøjelse. Tiden er gået, så lad os samle op, hvad vi har hørt de tre forskere fortælle os om. Vi har hørt Mogens Greve forklare, hvad tørvejorden er, og at den forsvinder, så vi snart ikke har et aktuelt overblik over områderne herhjemme længere. Vi hørte også, at der er behov for en effektiv ramme for at vådlægge de opdyrkede, kulstoffri lavbundsjorder. Lars Elsgaard slog fast, at der er en netto klimagevinst i at vådlægge jorden, men at der samtidig er en stor opgave i at finde frem til de bedst egnede områder her og nu. Og endelig hørte vi fra Morten Strandberg, der forklarede, at mens marker er flade og ensartede, så er naturen alt andet end. Variationen i naturen bliver op til os selv at finde frem til, hvis, vel at mærke, vi ønsker den. Det er stof til eftertanke, når man står her midt i den smukke Nørre Ådalen og kigger ud.